tror jeg ikke. Det er jo bare en lille farveblyant. What? Altså Gerda? Ja. Strid? Jeg har hørt, at man kan farve sit hår kun ved hjælp af farveblyanter og sæbe. Og det synes jeg lød vildt spændende, så det skal vi selvfølgelig prøve. Men man skal selvfølgelig bare ikke prøve det på mig til at starte med. Vi skal prøve det på min veninde Katrine. Så lad os lige gå ind til hende. Og nu skal vi se Katrine. Hej Katrine. Hello, Gerda. Du får jo fået hår med sæbe og vand og farveblyanter. Ja, Hvilken sæbe er det, du bruger til det her? det er en shampoo fra Netto. En shampoo fra Netto. Er du sikker på, at det er den bedste shampoo at bruge? Altså, jeg ved sådan noget om shampoo. Jeg tror ikke, Netto shampoo er den bedste. Det er jeg ikke sikker på. Nej, har du set, hvad det kommer til at gøre for dit hår? Altså, er det sundt? Er det altså sådan bæredygtigt? Eller er det giftigt? Jeg ved ikke, hvad bæredygtigt betyder. Det tror jeg ikke. Det er jo bare en lille farveblyant. Og det er pink, du får i dit hår? Ja. Det er pink. Pink for life. Pink for life. Ja, det er sådan dejligt farve. Det er min yndlingsfarve. Og den eneste rigtige farve. Altså, har du overvejet, om det er skadeligt for dit hår? Nej. Nej. Jo. Jo. Det er bare en farveblyant og lidt shampoo. Er det shampoo? Ja, okay. Altså, jeg er fra Jylland. Der tænker man ikke så meget over sådan noget. Nej, jeg er i København. Pas på dit hår, ikke? Du skal bare være klar på at gå til frisøren og få klippet det hele af, hvis det går galt, ikke? Og hvor kommer vandet fra? Fra vandhanen. Fra vandhængen? Ja. Er du sikker på det? Sammen med farveblyanten og den der billige Netto shampoo, at det er god kombination? Jeg vil ikke putte det i mit hår. Hvad vil du putte i dit hår? Jeg vil gå ned og købe en økologisk kildevand. What? Det lyder dyrt. Ja, selvfølgelig er det rigtigt job, ikke? Nå, du er spændt på, hvordan dit hår kommer til at se ud? Ja. Har du overvejet at gå til frisøren? Altså Gerda? Ja. Strid? Okay, og det var alt for det her. Jeg må konstatere, at det nok ikke virker, mindre du køber økologisk kildevand og nogle gode, dejlige økologiske farveblyanter. Så gå til en frisør.